Hej med jer. Nu skal I høre en rigtig julehistorie. Vidste I, at der på Hastrup Skolens skolebibliotek bor en rigtig nisse? Nej vel, den er heller ikke nem at se. Men hver dag, når skolen er lukket, kommer nissen snigende frem fra sit skjulested. Det er en såkaldt bognisse, og det bedste nissen ved, er at læse bøger. Den har læst alle bibliotekets bøger mindst 20 gange. Den kan især godt lide julebøger, men en dag efter at have læst sin yndlingsjulebog for 21. gang, tænkte han, det kunne faktisk være rart at lave noget andet end at læse. Det var egentlig pudsigt, for ved siden af nissen lå en fjernkontrol til det store tv. Nissen havde aldrig prøvet at se tv før. Han samlede fjernkontrollen op, og pludselig åbnede der sig en helt ny verden. Anders, skal vi ikke skabe noget julestemning? Jeg har jo ikke noget julemandskostyme. Jeg har heller ikke noget på. Det er lige meget. Vi synger os igennem julen. Okay! Rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can see every couple try to stop. Rocking around the Christmas tree, let the Christmas spirit ring. Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling. Er der nogen, der har lyst til en kleine? You will get a sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly, deck the halls with boughs of holly. Rocking around the Christmas tree, have a happy holiday. Everyone's dancing merrily in the new old-fashioned way. Anders, se, der er julemanden! Så må det jo være ham, der har taget mit julemandskostyme. Dit fjollehoved! Anna, må jeg ikke have lov til at byde dig op til dans? Okay. You will get a sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly, deck the halls with boughs of holly. La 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 la. Hvornår skal jeg lave min del? Pedersen, jeg troede, du var kørt hjem. Nej. Jeg skal jo synge min del af sangen også. Prøv nu at høre her, kammerat. Gå du ud og lede efter mit julemandskostyme. Det kan jeg ikke finde. Okay. Rocking around the Christmas tree, have a happy holiday. Everyone's dancing merrily in the new old-fashioned way. Ej, hvor blev det altså godt, Anders. Det var helt fantastisk. Vi skal have den en gang til. Jamen, hvad mener du? Jo, prøv nu at høre her. Jeg tager de her stikker, og så skal du bare høre så. 1, 2. Kom så, Hastrup Skole. Rocking around the Christmas tree, let the Christmas spirit ring. Er der nogen, der har lyst til noget gløgg? Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling. Eller en af de her kleiner. Rocking around the Christmas tree, have a happy holiday. Andy, nu har jeg fundet mit julemandskostyme. Everyone's dancing merrily in the new old-fashioned way. Glædelig jul, Hastrup Skole. Rigtig glædelig jul, Hastrup Skole. God juleferie.